Hej. I dag vil jeg lære jer, hvordan I laver et indlæg, hvor der også kommer en YouTube-video med igennem sammen med en kode, der gør sådan et YouTube-video. Det er en boks, der afspiller, ligesom hvis man ser den ind på YouTube selv og sådan noget. Altså det er vigtigt, at I har en overskrift inden i jeres indlæg. Det er overskriften, at man skal kunne klikke på for at kunne gå ind og kommentere på indlægget. Overskriften, det kan være hvad som helst, ellers så kan I gå ind på internettet og finde en overskrift, men ellers så bare skrive plus eller et eller andet. Nu vil jeg skrive plus, fordi at jeg ikke ved, hvad overskriften skal være. Hvis I gerne vil indsætte et billede, så klik på den her. Det er den letteste måde at lægge billedet ind på, men ens blog kan samtidig godt blive meget langsommere at bruge lige netop den måde, fordi filerne ligger inde på ens blog, og det er derfor, vi trækker bloggens hastighed ned. Derfor kan I bruge noget, der hedder Photobucket. Det kommer også til at ligge et link under videoen. Ind på Photobucket, der vil I kunne logge ind med jeres Facebook-bror. Det gør I sådan her. Det er super hurtigt at gøre. Og det virker, som det skal. Her kan I se de billeder, jeg har lagt ind før os hen, som jeg har brugt i mit blogindlæg. Nu tager jeg bare sådan en som den der. Når I har uploadet billedet, som I gør herop, så vil I kunne komme ind i albummet her, hvor jeres billeder ligger. Så klikker I på den, der hedder HTML-kode. Gå ind på indlægget. Herover står der visuel og HTML. Der klikker I på HTML. Indsætter koden og trykker på visuel. Så er billedet inde i indlægget. Og så vil billedet også være i max opløsning. Det vil sige, at grafikken den er super, super god på billedet. Der er så det problem, når man skriver det første bogstav, så bliver det et linket bogstav. Det vil sige, hvis du skal skrive et H først, så skriv to H'er. Og så fjern det blå, og så kan I begynde at skrive. Hvis I gerne vil indsætte en YouTube-video i jeres indlæg, gå I bare ind på YouTube, finder en video, kopierer linket op i toppen, og indsætter det i indlægget. Når I har indsættet det i indlægget, så fjerner I alt foran YouTube, og så fra YouTube, og så hen til den, der hedder alimet tegnet, lige efter videet. Det sletter I også. Sætter en mellemrum, og så sletter I alt hen til det der år, og I tager også året med. Så skriver I 980 og 550. Bare som eksempel. Det er størrelsen på video- og billedformatet, når det ligger inde på bloggen. Så går I ind, og så finder I nogle ikoner, I skal bruge til at indramme det. Nu kan jeg ikke lave dem, fordi jeg har en Mac. Det er sådan lidt tumlet her. Men I kan se, hvordan de ser ud derovre. Det er sådan en derovre. Dem indsætter I bare på hver sin side, så den er indrammet i en boks. Så vælger I kategorien over i siden, hvad for en kategori indlægget det skal være. Og så trykker I udgive. Og så vil bloggen have en video inde i sig, på grund af den der kode der. Det nogle gange det ikke virker som det skal, men for det meste så virker det. Hvis I nu gerne vil have et link til for eksempel jeres Facebook profil ind på jeres blog, så kopierer I bare linket op i toppen til jeres profil. Så kan I skrive sådan noget som her, fordi folk de skal klikke på her for at gå ind på den. Så markerer I bare her, trykker på den der to ringer, de er noget der er sat sammen op i toppen, indsætter linket og tilføjer link. Husk altid at her, det skal I lave med store bogstaver eller med farvede bogstaver, så folk kan se det er et aktivt link, de kan trykke på for at gå ind på noget. Hvis I nu gerne vil ændre i skriften på jeres blog, så kan I ændre det her, hvor der står afsnit. Her er der forskellige skrifter, I kan bruge. Mærk, at det også nogle gange kan være meget, meget tumlet at bruge, da den ændrer det hele, selvom man har markeret noget af det. Der vil også være sådan, I kan ændre sådan noget af det bliver skråskrift. Det virker, som det skal. Og noget af det bliver tykt. Hvis I gerne vil lægge punkter ind, så klikker I på den her op, hvor der er en boble og en streg udenfor. Så kan I skrive et eller andet. Bare tryk enter, og så kommer den næste linje. Det samme kan man gøre med bogstaver.
Hvis I for eksempel gerne vil rykke med billedet, I har lagt ind, så kan I altid rykke med det, om det skal være i venstre side, i midten eller højre side på dem her oppe, man også bruger til skrifter. Skriftfarver, dem ændrer I herinde i. Der er der skriftfarver, I kan ændre. Hvis I kommer til at lave noget rod i indlægget, som I har fortrudt, så er der også en fortrydelsesknap. Hvis I gerne vil se indlægget i fuld format, klikker I bare på den her. Og I vil kunne se, det er stort, hvor det er lidt lettere at lave ind på. Det var alt for, hvordan I laver et indlæg lettest muligt.